Oh my god! Oh my god! Det var for sindssygt, så nåede de lige at vinde. Hvad? Han har 18 HP. Nej! Nej, gennem porten! Okay, det er for sygt. Det her, det er altså 50, og det går ret hurtigt, som du kan se, 50 glitches eller fails eller funny moments, og det er altså sygt underholdende at se sådan nogle ting som det her. Fordi prøv lige at se som ham der står og bevæger sig, mens han står med hans AK, med hans spray, altså af hans kugler, de ryger bare ud til alle sider, fordi han teknisk set, så står han jo sådan her hele vejen igennem. Det var også det, der var sindssygt ved den første, det var, at han bare kunne skyde sådan her. Nå, det kan sagtens være, at du ikke er til CSGO, men det her, det er mest bare for mig selv. Jeg elsker simpelthen at se det. Jeg har set, der er nogen af jer derude, der godt kan lide at se CSGO. Så det her, det er ikke mig, der spiller. Det her, det er altså bare de sygeste moments, der lige er. Så jeg håber, at uanset hvad, at du lige vil trykke på subscribe, nu du alligevel er i gang med at trykke på nogle forskellige knapper derude. Så tager jeg også lige et tryk på like. Lad os bare springe videre og se de her mega seje moments. Nå, okay. Jamen, det er da nemt nok så. Hvad sker der? Er der ingen, der har kugler tilbage? Jo, det er der da. Hvad gik det ud på? Hvorfor er det folk, de har så travlt med en knife? Nej. Nej, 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 nej. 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 Ej, hvor er det bare dumt, mand. Det er virkelig dumt. Hvor er det bare uheldigt. Hvor kommer alle de granater fra? Man kan jo kun have én granat. Jo, at bare lige sættede det. Jamen, jeg kan slet ikke have, når der er folk, der er så dumme. Det er jo for sindssygt. Tænk sig at rende rundt og prøve at knife en, og overhovedet ikke er klar over, hvor han er, og så bagefter så bliver man ovenkøbet slået ihjel. Det er simpelthen, det er så langt ude, at der er nogen, der er så dumme til det spil. Også, vi har sådan en, som, der er en fodboldspiller, som spiller for PSG. Hvorfor kan jeg ikke huske, hvad han hedder? Neymar, selvfølgelig. Neymar, han spiller faktisk en helt del CSGO, men han er faktisk også kendt for en rundt og troll lidt, og så render rundt og så knife andre. Og når nogen de ser, at der er en, der er god til knife, så tænker jeg, det vil jeg også gøre, det vil jeg også gøre en hel del. Men prøv at se, ofte så ødelægger man faktisk bare spillet for sig selv og værre endnu sine holdkammerater. Så ja, det, afhængig af, hvor meget man lige render rundt og morer sig osv., så skal du huske på, at der er faktisk nogen, der prøver at tage spillet en lille smule seriøst. Og udover selvfølgelig at hygge sig, rigtig gerne vil vinde og ikke tabe, bare fordi der er nogen, der fjoller rundt. Og det der, det er et fjollet. I have bomb here with an elbow on you. Nej. Nej. Okay, no scope. No scope. No scope. Det er for sindssygt.
skød han lige, mens han var i bevægelse. Altså noget af det her, det ligner jo også nogle ting, man nogle gange ser i cheat. Do. Altså, hvorfor snakker holdkammeraterne ikke sammen? Hvad? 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 Kom så. Så gør han det del, men nej. Nej, hvor er det vildt. Hvor er det vildt. Hvad? Så tog han lige to igennem pladen med en scout. What? Hvad skete der? Hvordan gjorde han det? Nej. Hvor er det sygt. Man kan jo se op i højre hjørne, det er derfor, at jeg sidder herovre i dag. Jeg er herovre på den her plads i dag, fordi man kan se over i højre hjørne, der kan man se det feed, der er for dem, der har scoret. Altså dem, der har, hvad kalder man sådan noget, skudt en. Og den lader jeg nemlig jer se, fordi det er ret underholdende at se, når der så er en, der lige hopper frem, og man kan se, at han lige har fået 3 kills, eller 2 kills i en, eller sådan noget. Og så er der sådan en cirkel med et kryds over, hvis det er sådan, at han ikke har brugt scope, det vil sige, at skuddet bare får lov til at flyve afsted, altså i en, i en AWP, altså sådan en sniper-ting. Oh. Nej, han blev lige reddet af en granat. Headset på, venner. Jamen, hvad var det? Altså, kan du overhovedet ikke se eller høre noget som helst? Som en MP5. Det er cool nok, at han så defuser lige efter de har... Han nåede lige at få ham, inden han selv brændte. Ah! Hvor blev han af? Nej! Så skød han bare igennem der. Hvordan vidste han, han var der? To gange no scope. Hvad venter han på? Gør han lige det der? Nej! Han gjorde det rent faktisk!
Det er jo et ret smart trick generelt. En smoke, det er altså sådan en, man smider, for sikkert folk ikke ved helt sikkert, hvor man er. Men hvis man ved, hvor man har smidt bomben, så har man også en idé om, hvor i smoken at det er. Men hvis du smider en flash, og dem kan du faktisk bære to af hver gang. Hvis du smider en flash, så er der faktisk, altså, så er de helt blændet. Så kan de så ikke se, at du er i gang med at diffuse. Og en til to flash, hvis du er diffuse kit, det burde være nok. Nej. Hvorfor gør de ikke noget? Ah, det kom der. Okay, så kommer der simpelthen to mere. Hvorfor snakker de ikke sammen? What? What the hell is going on? What the hell is going on? Okay! Han er styr på sine nades. Da chå, han jo er lov. Hvad laver han? Det er vist meningen, du skal ramme. Det går ikke så godt. Men du får lavet nogle fine huller i væggen. Hvordan? Hello, last one B. Kill the chicken. Køligt. Køligt, mand. Og nu hvor du alligevel bare sidder og chiller og tager det fuldstændig køligt, så tag lige køl ned til nogle af de andre videoer, der kommer her.